Hej. Yes, sir. Og velkommen. Tak. Hvad hedder du? Rasmus. Ja. Hvor gammel er du? Jeg er 16. Okay. Og du er her i aften, fordi du har X-faktor. Det håber jeg synes. Ja. Er du nervøs? Ja, meget. Ja. Men det er de altså alle sammen. Træk vejret, og lad os høre, hvad du kan. Okay. So worn out, cold and dehydrated. The fortune is spent, and that's in space. Every home should have a mom in love and a daddy in space. Chinese porcelain cast to gout her love in a window space. Show her some respect, she's all worn down. Prøv at høre, lige for god ordens skyld, så skal vi simpelthen høre noget uden den guitar. Det er helt i orden. Hvor gammel var det, du var? 16. Okay. Ja. En rimelig moden stemme af en 16-årig. Du kan godt slappe af. Det kører meget godt. Ja, det kører fint for dig. Skal jeg tage omkvædet igen? Det er lige, hvad du har lyst til. Every home should have a mom in love and a daddy in space. Chinese porcelain cats to gout her love in a window space. Okay. Ja. Jeg vil godt lige sige noget. Yes, Prøv at høre, det er simpelthen første gang i alle de sanger, vi har haft inde med guitar, hvor det faktisk lyder bedre uden guitaren. Rigtigt. Jeg er helt rystet. Ja. Vi siger altid folk, at det er problematisk for dem at komme ind med den skide guitar, fordi de skal levere dobbelt, når de tager den af, og det gjorde du lige nu. Tusind tak. Du er herregod. Du er hamrende fed. Tak. Altså, Tusind du tak. får ja fra mig. Tusind Og tak. kæmpe ja for mig også. Og definitivt, ja. Skide godt gået. Sgu da meget godt. Sådan der. Godt gået. Mange tak. Fedt. Du var fed. Sådan. Lille stjerne, du.